I dag skal det handle om et af de mest tabubelagte emner, vi endnu har berørt her i podcasten, nemlig alkohol og også misbruget deraf. Men altså også de konsekvenser, man efterfølgende skal leve med, når man har lagt alkoholen på hylden i en kultur, som mildt sagt har den meget kært. Og det kommer vi altså ikke til at tale om alene. Heldigvis så har vi fået besøg af en dejlig gæst her i studiet i dag. Det er dig, Martha. Velkommen til. Tak. Og så har vi selvfølgelig også, som altid, vores huspsykolog, Nila Maria Sris. Hej, Nila. Hej, Ida Sofia. Og som altid, så kan det være, at vi bare skal lægge ud med at lære dig lidt bedre at kende, Martha. Så måske kunne du have lyst til at fortælle os lidt om dig selv. Ja, jamen jeg hedder Martha. Ja. Jeg er 19 år gammel, og jeg bor og er vokset op i Nordsjælland, sådan mellem 2 små byer, Helsinge og Græsted, og bor lige nu i Råleje og arbejder i en tømmerhandel deroppe, og laver ikke så meget, og prøver at få mit liv til at fungere stille og roligt, og ligesom finder vejen tilbage til det rigtige liv. Så ja. En tømmerhandel? Ja. Det er jo ikke så tit, man hører en 19-årig kvinde fortælle, at hun arbejder der. Nej. Hvordan er du havnet der? Jamen, det er fordi min fars nabo, som er hans veninde for 20 år siden, hun har været forbi at drikke noget kaffe nogle gange og været sådan, vi mangler lidt nogen dernede til at sætte nogle varer på plads og få det til at se pænt ud. Og så var jeg sådan, jeg mangler et arbejde, sig til. Og ja, så var det egentlig sådan igennem der, og det passer mig helt fint. Jeg er der 25 timer om ugen, og ja, har tid til det, jeg gerne vil rundt om. Så det er rigtig, rigtig fint at tjene de penge, jeg skal. Så. Det er sgu da dejligt. Yeah. Jeg kan huske, jeg arbejdede faktisk også i en trælast, eller en tømmerhandel. Jeg ved det ikke, jeg arbejdede i Stark engang, kan jeg huske, da jeg gik i gymnasiet. Så det gør jeg rent dernede. Det er, altså sådan, det er sjovt, hvad for nogle jobs man ligesom har i løbet af livet på en eller anden måde. Ikke? Helt sikkert. Jeg kunne også ret godt lide at være dernede. Der var sådan en dejlig, rolig energi, kan jeg huske, som jeg egentlig satte ret stor pris på, når jeg var dernede. Ja, det er i hvert fald ikke lige så flyvt, som hvis du arbejder i Føtex eller et eller andet, eller på mange McDonald's, kunder. Eller lige præcis. Altså, i Hendes og Maurits, eller hvad ved jeg, hvor man skal flyve rundt. Ikke? Lige der præcis, der er en lille smule mere roligt. Ja. Hvorfor fik du lyst til at skrive til os, Martha? Jamen, altså det gjorde jeg, fordi at jeg ved, at der ikke er særlig mange, der har den historie, jeg har. Jeg ved, at der ikke er særlig mange på min alder, der er stoppet med at drikke alkohol, for eksempel. Eller har accepteret over for dem selv, at de måske har et misbrug. At jeg ved nemlig, at der ikke er mange, der har det sådan, om ikke andet har svært ved at se det selv i øjnene. Og derfor tror jeg har brug for ligesom at... Ikke nødvendigvis brug for, men i hvert fald har tænkt, det kunne være, at der var nogen, der lyttede og tænkte, gud, det kunne være, at jeg kunne få et bedre liv. Eller et eller andet, ikke? Fordi jeg ved, det er relativt usædvanligt, at man som 19 år gammel stopper med at drikke alkohol. Og stopper med alt det der og lægger alting væk. Fordi der er virkelig ikke særlig mange, der vil gå imod det der sociale noget omkring alkohol. Så det var stort set det, fordi at, ja, jeg tror ikke... jeg håber i hvert fald, at der er nogen, der ligesom tænker, hvis nu, at der er nogen, der ikke har drukket alkohol, eller der gerne vil stoppe med at drikke alkohol, de er sådan, fuck, det kunne egentlig være meget fedt bare at lade være. Fordi der virkelig er en kultur om, at man bare skal gøre det. Og der er også rigtig, rigtig mange, der faktisk ikke kan tåle det, selvom at alle alligevel gør det. Så det var stort set derfor, altså, fordi at, jeg ved, det er et usædvanligt valg. Så på en måde også, altså sådan selvfølgelig at belyse og tage det valg, og hvilke konsekvenser det kan have, men også måske i virkeligheden som i håbet om at inspirere andre unge, som måske er svært ved ligesom at tage det første skridt hen imod at lægge det på hylden. Helt sikkert. Og også bare det der med at normalisere og lægge det væk. Fordi det er det der med, at det er jo faktisk mere normalt at drikke, end ikke at gøre det. Og om det er godt eller skidt, det kan jeg ikke fortælle, men der er ikke nogen beviser for, at alkohol gør noget særligt godt for særlig mange. Altså, nu snakker vi om moralske tømmermænd før, og alle de der ting, der skal virkelig ikke særlig meget til, at det ikke er særlig sjovt med alkohol. Så som sagt, jeg håber i hvert fald, at... Ja, jeg ved det ikke. Vi snakkede om lige inden vi gik i gang med at optage moralske tømmermænd, fordi både jeg og også vores producer Cecilia har lidt moralske tømmermænd fra sidste weekend.
Og så sad du også og kiggede på os og var sådan, man kunne jo også måske overveje at lade være med at drikke. Ja. Og der kunne jeg godt mærke, at jeg også fik det sådan lidt sådan, det er egentlig, altså det er et valg, som jeg aldrig sådan ægte har overvejet, fordi at netop også den kultur, jeg er meget i mediebranchen, hvor jeg arbejder, og sådan, der fylder alkohol sådan vanvittigt meget. Ja. Og det er også en måde, man bare sådan er sammen på, og bliver venner på, og opretholder sine venskaber på i virkeligheden. Ikke? Så jeg synes, det er vildt interessant, og jeg glæder mig virkelig til, at vi skal sådan folde den her snak lidt ud. Ja. Og måske vi skal starte med den første gang, du drak alkohol. Hvis du kan huske det. Ja, altså, jeg vil sige, den vigtigste og mest afgørende var for mig, var anden gang, jeg drak alkohol. Fordi første gang, der blev jeg sådan set så stiv, at jeg ikke rigtig kan huske noget som helst. Og det var til grøn fredag, altså blå mandag på en fredag, ikke? Og hvor det gik bare fuldstændig amok. Og efterfesten, det var hjemme hos mig, og altså, jeg var simpelthen så fuld, jeg kan ikke huske det. Og sådan tror jeg, det er, når mange 14-årige drikker alkohol for første gang med klassen, ikke? 14 år, man er heller ikke... Nej, man er fandme heller ikke ældre. Det er vildt nok egentlig, ikke? Og der var det ovenikøbet sent, kan jeg huske. Altså, jeg var ikke en af de første til at starte med at drikke. Jeg drak, da jeg var 13. Præcis. Ja. Men jeg kan huske anden gang, det var det, fordi mig og min veninde, vi blev inviteret til en fest et eller andet sted, og så var vi sådan, lad os tage afsted, for det var sådan, den rigtig første fest, vi blev inviteret til. Og vi fik hendes forældre til at købe noget alkohol til os, og alt det der. Og lige pludselig, det var også med folk, jeg ikke kendte, så var det der med, så jeg bare mærke, der var et tidspunkt, hvor så begyndte det virkelig at kigge ind, og jeg var sådan, shit, er det sådan her, det er at være fuld? Og så det andet, det der med, jeg har altid troet, at de her mennesker havde mig, jeg snakker med dem, jeg danser med dem, jeg har det sjovt med dem nu. Det var sådan, som om ting bare gik op i en højere enhed, fordi at det var det, der ligesom var omdrejningspunktet. Og det kan jeg huske, det var relativt afgørende, fordi der begyndte jeg ligesom at få den der med, okay, det er fucking fedt det her. Og at det så skulle ende ud i en hel masse andre ting for mig, end bare alkohol. Det var så en ting, men alkoholen var det, der sparkede det i gang. Det er der ikke nogen tvivl om. Lad os lige prøve at vende tilbage til, hvad du mener, når du siger en hel masse andre ting. Men først skulle jeg godt tænke mig at spørge dig, Nila, kan du måske sige et par ord om, hvad det egentlig er, der sker i vores hjerner? Som, altså for eksempel en situation, som Martha, hun beskriver her, med alt går op i en højere enhed på en eller anden måde. Når vi drikker alkohol, altså. Jeg tror, det er jo meget forskelligt, hvad det er, der får folk til at tænke, det her, det er bare mega fedt. Men det lyder som om, Martha, når du fortæller om det, så fanger jeg i hvert fald et socialt element i det. Altså nogle mennesker, som du lige pludselig har det mega fedt med. Så jeg forestiller mig, at det at være inkluderet lige pludselig i en gruppe, føle, at man er ligeværdig, man er sammen med ligesindede, man kan slappe af. Måske har man sådan til daglig mange tanker om, hvad andre måske tænker om en, og at man er meget selvbevidst, og lige pludselig så er man det ikke. Det tror jeg, der er rigtig mange unge, der kan genkende ved at drikke, hvor det at drikke og alkoholen får den funktion. På en eller anden måde, så kommer man fra de indre tanker og opmærksomheden på sig selv. Så lige pludselig så vender det, og så har man ikke alle de der tanker der. Man kommer ligesom ud af sit hoved og ud i verden, og kan bedre sådan folde sig ud, føler sig måske lidt mere fri. Den funktion tror jeg rigtig mange unge kan genkende, at alkoholen har. Det kan selv jeg i hvert fald genkende, og jeg er jo 34. Altså sådan, det er jo uhyggeligt, ikke? Hvad den kan gøre lige præcis med de der ting, hvis man går og overtænker lidt, eller er lidt anspændt til hverdag, og så får man lige et par genstande, og så er det ligesom om, som du siger, Nila, at man føler sig mere fri på en eller anden måde. Altså, der er ikke noget at sige til, at det kan ende med at være enormt vanedannende i hvert fald. Martha, du sagde, at det hele gik op i en højere enhed, og at det ligesom også kickstartede ikke bare alkohol, men også nogle andre ting. Ja. Vil du uddybe, hvad det er? Ja, men altså, der skete det, eller jeg ved ikke, om det var det, der skete, men det var i hvert fald sådan, at det skulle være for mig den tid, det var, at jeg begyndte først at ryge noget hash, og så begyndte jeg, og så fik jeg en ADHD-diagnose, og så fandt jeg ud af, at man kunne tage de der piller på en anden måde, og så fik jeg nogle dårlige venner i gåseøjne, ikke? Og begyndte at tage stoffer ind igennem det, og har taget nærmest alt. Og det gik virkelig, virkelig hurtigt. Og det var også bare fra den ene grænse til den næste grænse til den anden. Og først var jeg sådan, jeg skal aldrig ryge hash. Jeg ved, jeg bliver afhængig, så ryger jeg hash. Jeg skal aldrig gøre det der. Jeg ved, jeg bliver afhængig. Jeg gjorde det. Det kørte virkelig, virkelig hurtigt.
jeg har været inde i en masse kommuneforløb, og jeg har været et systembarn i lang tid. Og der er ikke nogen grund til nødvendigvis at gå længere ind i det, men det, man kan sige, min historie er lidt usædvanlig, kan man sige, fordi at der er jo ikke mange, der er systembørn på den måde, hvis man ser på de fleste. Så man kan sige, jeg har helt sikkert været disponeret for misbrug på en helt anden måde, end de fleste mennesker har. Men det gik ret stærkt for mig. Og endte med så at tage valget om at stoppe på et tidspunkt. Men det var så der, hvor alkoholen for mig begyndte at tage over. Fordi jeg faktisk, da jeg var i stofmisbrug, sværgede til, at jeg aldrig ville drikke alkohol. Fordi jeg faktisk synes, det var så forfærdeligt at drikke alkohol. Okay. Jeg kunne virkelig, virkelig ikke lide det. Nej. Altså man kan sige, du får ikke tømmermand af at tage kokain for eksempel, men så får du bare en rigtig, rigtig nedtur. Ja. Men jeg vil faktisk hellere have det psykisk dårligt og nedturen, end jeg vil have det fysisk dårligt. Fordi jeg ligesom, for mig handlede det om, at jeg var vant til at have det psykisk dårligt, og så var det ligesom nemmere at have mere at gøre, end at have kvalme og ligge og kaste op og alle de der ting. Ikke? Så i den periode drak jeg faktisk slet ikke alkohol. Men da jeg så stoppede med det, så tog alkoholen virkelig meget over, fordi jeg ligesom var vant til at køre på sådan et højt niveau af stoffer. Jamen, så skulle alkoholen så kompensere for det, som jeg ikke fik af stofferne. Hvad gjorde, at du kom ud af de stoffer til at starte med? Eller sådan, hvis du først drak alkohol, så røg over i stofferne, og så ligesom tog en beslutning helt selv om, sådan, jeg skal ikke røre de her stoffer længere, men hvad gjorde, du tog den? Jamen, altså, jeg er faktisk sådan selv lidt i tvivl om, hvad fanden det var. Jeg tror, det var fordi, at jeg havde en veninde, som lige pludselig, der var en dag, at der var flere dage, hvor vi ligesom havde aftalt, at vi skulle ses, men hvor hun så blev ved med så at tage stoffer med nogle andre. Og det blev jeg så vred over. Og jeg var sådan, fuck det, så skal jeg aldrig røre det lort igen. Så vil jeg hellere trække mig for alt det der. Fordi jeg blev så svigtet af, at hun ikke ville være sammen med mig. Vi havde et meget, meget tæt bånd i vores misbrug sammen. Og så kulminerede det også med, at der var blevet skrevet en indberetning om mig fra hendes bosted til kommunen, og jeg var i noget forløb derinde, og de ligesom havde meget styr på mig, og alle de der ting, hvor jeg var sådan, jeg gider jo i princippet ikke det her. Og hvad det var, der gjorde det er faktisk stadig lidt et spørgsmål for mig, men jeg kunne forestille mig, at det var sådan en blanding mellem det, også fordi, at min far fik det at vide, og jeg har altid været meget ligeglad, hvor min mor hun fik det at vide, for sådan, hun gør ikke noget alligevel. Men fordi min far, han ligesom fik det at vide, fordi de skulle fortælle min far det, fordi jeg var lige præcis kun 17 år gammel. Så det gjorde noget helt andet for mig, at han fik det at vide. Fordi at ham har jeg ikke haft meget kontakt med, men jeg har altid haft meget respekt for ham. Så jeg tror, det var sådan en blanding af de ting. Men så tog de andre ting, altså alkohol og også has for så vidt over der, ikke? Det er vildt. Altså sådan, det er en meget interessant sådan fortælling, det der med, at du har været vant til at have det psykisk dårligt, så det vil du hellere ligesom tage konsekvensen af med stofferne, end for eksempel de fysiske tømmermænd. Det har jeg aldrig, det er en helt ny verden, der åbner sig op for mig der. Det synes jeg er en interessant måde at lægge det ud på en eller anden måde. Men så får du stoppet, i hvert fald med stofferne, og det er jo heller ikke det som sådan skal handle så meget om. Så har vi bare lige fået kridtet banen op. Alkoholen tager sig over igen. Ja. Og hvad sker der så? Jamen, altså, der sker det, at jeg faktisk i den sommer, hvor jeg ligesom stopper med at tage stoffer, der flytter jeg i gåseøjne ind hos en kammerat. Jeg er her i hvert fald hos ham nærmest 24/7. Og han var kok, og så det gik rigtig meget op i god vin og mad og generelt bare vin hele tiden. Det var sommer, det var godt vejr, så skulle vi lige have en øl, og så skulle vi lige det, så skulle vi lige det. Og jeg har snakket med ham efterfølgende, hvor han også har sagt det der med, at det handlede bare om, at vi hele tiden skulle drikke. Og når jeg tog et glas vin, så fik du 3 på den tid. Hvor det der med, at det gik bare hurtigt, og det der med, at det sekund, jeg havde det, så skulle det bare være mere. Jeg har aldrig i mit liv kun drukket et glas vin. Eller en øl. Det har jeg aldrig nogensinde gjort. Og på den måde tog det rigtig meget over. Og så havde jeg også nogle venskaber sådan ude ved siden af, som så rød meget has. Det ville han ikke, så jeg ligesom røg med dem, og så var jeg lidt forskellige steder og sådan noget. Jeg var ikke meget hjemme i den periode i hvert fald. Fordi jeg simpelthen bare havde så travlt med at flygte for mig selv.
Men det lyder som om, det er også meget sådan en fællesskabsting for dig i virkeligheden. Altså sådan, at det er noget, du har dannet nogle relationer op omkring. Først der med hende, din veninde, og så nu altså sådan det der med at opsøge nogle andre, som så også har lyst til at ryge, for eksempel. Helt sikkert. Altså. Men både og faktisk, fordi at størstedelen af mit stofmisbrug, for eksempel, det handlede om at sidde derhjemme og bare suge, eller lave et eller andet. Ikke? Det var det meget mit stofmisbrug, ligesom gik ud på. Det var altså bare at sidde alene og gøre det. Og det var også det, mit alkohol endte ud i. Men der var helt sikkert en fællesskabsfølelse af det. Om ikke andet, så handlede det om, at jeg var nødt til at gøre det med dem, for at ligesom retfærdiggøre det over for mig selv. Der er sådan et ord på engelsk, der hedder enabler. Det er, at hvis jeg siger til dig, skal vi tage ud og drikke nogle øl, jamen så gør det mere rigtigt for mig, fordi du er med. Og det tror jeg, den har jeg benyttet mig virkelig, virkelig meget af, fordi når jeg gjorde det alene, så skammede jeg mig jo sindssygt meget over det. Så. Ja. Nila, alkohol? Er det noget, der fylder hos dine patienter i din praksis egentlig? Det gør det for nogen, men altså hvis man har et decideret misbrug, og man har et ønske om at arbejde med det, så sørger jeg faktisk for at følge folk over i noget specialiseret misbrugsbehandling. Så dem, der kommer hos mig, de har sådan nogle... de har nogle tanker om, og måske gerne vil stoppe, men det er sådan et led af alt muligt andet, og det er ikke sådan det, der fylder allermest, faktisk. Men altså, når jeg snakker med dem, som de unge mennesker, som har et overforbrug, som man gerne vil arbejde med, hvor det ikke er et decideret misbrug, så kan det være meget interessant at gå ind og undersøge, hvad det egentlig er for en funktion, den her alkohol egentlig har. Og du siger lige sådan en hurtig vending, synes jeg, du siger noget med at flygte fra mig selv, for eksempel. Og sådan tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der har det. Både dem, jeg møder, men jeg tror også rigtig mange, der lytter med, vil kunne genkende, at det kan for nogen have den der funktion. At man i hvert fald kommer ind i en eller anden verden, og ikke skal forholde sig til sig selv. Så noget af det, der kan være interessant at se på, det er, hvad er det så, der er i en selv, og hvad er det så, man flygter fra? Der kan være nogle vigtige tanker, noget vigtigt at få fat i der. Som man så kan arbejde med. Det kan man arbejde med terapeutisk. Så man ikke har brug for at flygte fra det længere på en måde, eller hvad? Der kan i hvert fald være nogle andre, mere hensigtsmæssige måder at forholde sig til sig selv på, end at bruge alkoholen til at flygte væk. Martha, du nikker meget, mens Nila, hun snakker. Men det er også det er meget rigtigt, altså fordi jeg siger tit til folk, når jeg hører dem tage stoffer eller et eller andet, så siger jeg til dem sådan, jamen, at du tager stoffer er sådan set ikke problemet. Det er, hvorfor du gør det. Fordi jeg kan jo også huske, at jeg har adskillige gange faktisk drukket for at kunne græde, for eksempel. Det der med for bare at kunne forstærke et eller andet. For ligesom at bare kunne gøre et eller andet håndgribeligt. For jeg har tit haft problemer med at græde, så ville jeg drikke. Så kunne jeg blive ekstra ked af det. Eller det der med hele tiden at være noget andet, så jeg kunne skyde skylden på alkoholen i det. Men så når jeg rent faktisk begyndte at få problemer, så kunne det umuligt være alkoholen, der var skyld i det. Hvor at det er sådan, hvad siger man, en effekt, der ligesom bare hele tiden bliver ved med at køre sig selv op. Fordi så har jeg det dårligt, så drikker jeg noget alkohol, så har jeg det dårligt på grund af alkoholen, så drikker jeg noget mere. Det er det der med, det kører bare rundt i en ond cirkel, ikke? Hvor at der netop er mulighed for terapeutisk set at kunne få bund i nogle af alle de der ting, fordi en ting er, at de forstærker hinanden, en anden ting er det der med, hvorfor er det, du er begyndt at gøre det så meget. Eller for eksempel have et overforbrug, eller ende med at have et misbrug af det, ikke? Ja. Kunne du mærke, at den måde, du ligesom drak på, skilte sig sådan ud for den måde, dine venner gjorde det? Altså både og. For det gik jeg faktisk at tænke på her. Fordi jeg tror, jeg har været meget i regi med folk, der har drukket meget. Det vil sige, det kommer også af den der, hvad siger man, lidt landlige kultur, der er oppe i Nordsjælland, der hvor jeg er fra, ikke? Altså at det er sgu ret normalt at drikke fyraftensbajer, og det er sgu ret normalt lige efter skole, eller så på den måde har jeg nok ikke nødvendigvis set det som værende ud over det normale, fordi jeg ligesom følte, at når jeg nu var stoppet med at tage stoffer, så kunne det være, at mit alkoholforbrug var normalt. Altså så ville det ligesom se normalt ud. Eller for eksempel sådan en ting som at tage en bajer med i bad.
Eller altså, lige inden man skulle et eller andet sted hen, lige drikke nogle øl, eller jeg hørte også folk, der tager shots inden de skal til eksamen, og alle de der ting. Så jeg tænkte, men det kan jo umuligt være så slemt. Men jeg tror nok i virkeligheden, at det er majoriteten, der er galt på den, når det kommer til det plan, ikke? Fordi du behøver ikke en øl for at gå i bad. Altså, det gør man ikke. Og du behøver ikke en flaske vin, inden du skal på Tinder-date. Nej. Altså, det er de der ting, som... Fordi det måske er det der præsentationspræget, at vi er så bange for hele tiden at gøre noget forkert, så det er nemmere at drikke noget alkohol, så du ligesom kan skyde skylden på det. Nila, hvad tænker du om de iagttagelser? Jamen altså, nu nævner du det her med præstationen, Martha, det tænker jeg da igen, altså for nogen, der er det den funktion, alkoholen har, at det kan være mere afslappende i virkeligheden. Så jeg tror igen, at det kan give rigtig god mening for mange at prøve at se på, er der et eller andet, man kan erstatte det med? Altså, hvad er det egentlig, det gør for mig? Hvad er det, jeg bruger det til? Og kan jeg gå en anden vej, som gør, at jeg også har det godt med mig selv bagefter? For jeg hæfter mig også meget ved skammen. Den skam, der kan være forbundet med det for nogen. Og det er jo virkelig en rigtig ærgerlig selvforståelse, men også kommer til at have, og det er også bare noget, der peger på, at det smitter rigtig meget af på ens identitet, at have et overforbrug, som man ikke er særlig stolt af, fordi at det er meget ødelæggende på mange måder, både psykisk, men også fysisk, og så er der ligesom skammen oveni. Så det er en tung byrde at bære. Hvordan fyldte skammen for dig, Martha? Jeg tror faktisk ikke, det fyldte så meget, fordi jeg ligesom bare havde accepteret det, sådan her jeg gjorde ting. Fordi jeg tror, inde i mig, så handlede det også rigtig meget om, jeg synes faktisk, det var ret sejt. Altså jeg synes faktisk, det var sådan, den der livsstil med, jeg drikker meget, der er ikke nogen, og alt det der. Altså at det ligesom bare, blev en identitet virkelig hurtigt. At så var jeg hende, der drak meget, eller så kunne jeg det ene og det andet, og alle de der ting. Så sådan, jeg tror, det var sådan, skammen ligesom kamuflerede sig hos mig. Fordi jeg vidste godt, der var noget galt. Og specielt under mit stofmisbrug, kan jeg huske, at hver eneste gang, jeg havde de her nedture, så ville der bare køre sådan en tanke ind i mit hoved om, at du er en kæmpe misbruger. Også fordi det er meget, meget negative tanker, der kommer, når du har den her nedtur, fordi der ikke er nogen dopaminer tilbage overhovedet i din hjerne, ikke? Hvor det virkelig bliver sådan du er et skrækkeligt menneske, du misbruger, du gør alle de der ting, bla bla bla. Men de tanker var der jo stadig, da jeg var stoppet med at tage stoffer. De kom bare til syne på en anden måde, fordi jeg ligesom tænkte, at alle andre drikker alkohol, hvorfor skulle jeg så ikke også kunne? Og hvad der galt med det? Og jeg kan også huske, at jeg snakkede med en sagsbehandler, hvor hun siger til mig, bare fordi, hvis du ikke drikker sådan hele tiden, og hvis det ikke er dit fokuspunkt, så kan du sagtens drikke. Og den tog jeg virkelig meget til mig, fordi at for det første havde jeg jo lovet, hvor meget jeg drak. Og for det andet, så var det der med, hvis en sagsbehandler har sagt det til mig, så må jeg gerne. Og på den måde, så tager det jo også overhånd. Når der bare er en lille bitte smule, hvad siger man, anerkendelse eller fortællen om, at det her det er faktisk okay. Eller at der er jo også mange andre kan jo også godt drikke alkohol og alle de her ting. Så bliver det ligesom bekræftet i mig, at så må jeg jo gerne. Og der har jeg så bare en tendens til at få det til at tage kæmpe overhånd. Jeg stopper ikke igen, når jeg begynder på sådan noget. Men hvis ikke der var den her, i hvert fald ikke objektivt set skam forbundet med det, men måske en mere kamufleret en, var det så noget, du forsøgte sådan at skjule for andre, eller var det egentlig bare noget, du gjorde sådan, uden at tænke over, hvad andre så? Jeg tror ligesom, jeg havde accepteret, at fordi jeg fik jo meget ros for, at jeg ikke tog stoffer mere. Det fik jeg jo sindssygt meget ros for. Hvor er det godt, og det er så fedt, at du er ikke ved at dø-agtigt, sådan nogle ting, ikke? For det var virkelig også et punkt, hvor jeg var ved at dø af det. Jeg tror også, at det ligesom også forstærkede, at alkohol er jo så normalt. Altså, det er virkelig normalt. Altså, det er jo, som sagt, super usædvanligt ikke at drikke alkohol, ikke? Hvor at, på grund af, at jeg så fik den der ros for at være clean, så tænkte jeg, så kan jeg jo lige så godt bare drikke lige så meget overhovedet vil. Og jeg tror ikke nødvendigvis, jeg har skammet mig over. Jeg har bare ikke rigtig tænkt det som værende et problem, fordi at det gav så god mening inde i min livsløgn, at det her, det er jo normalt. Men det var det jo på ingen måde. Så jeg husker faktisk ikke
skam som værende den største ting i forhold til mit misbrug. Jeg tror mere bare, at jeg var mega ked af det, og jeg tror, jeg var mega fortvivlet i, hvordan mit liv hang sammen, fordi der ligesom var begyndt at blive præsenteret nogle andre historier, end den forestilling, jeg har haft om mit liv. Hvad kunne det være for noget? Altså det er mere ind i forhold til familie og sådan nogle ting, og hvordan ting ligesom har hængt sammen, da jeg var lille, og jeg har i hvert fald haft nogle andre forestillinger om, hvordan ting er foregået, end hvordan det egentlig er foregået. Så på den måde, så var der simpelthen så mange andre ting, og så meget fortvivlelse, så det der med, det er nemmere at forholde mig til bare at drikke. Ja. Ja, Nilla? Altså, jeg synes noget, der er rigtig vigtigt, som jeg hæfter mig ved, Martha, i din fortælling, er jo også, at det sidder meget, meget dybt. Altså, der er simpelthen, det beskriver du også, den her indre logik omkring at tillade sig selv. Der er en masse tanker, der tillader dig at gøre det, og det tror jeg bare rigtig mange kan genkende. Og det bliver en del af ens identitet. Det har virkelig en stærk funktion, og det har så store fordele for en, at ulemperne ligesom, der er ikke rigtig balance. Der er simpelthen bare for mange fordele til at lade være, kan man sige. Og det siger jo lidt om, hvor svært det kan være at træde ud af det. Fordi der er jo nogen, som kan kigge på og tænke, hvorfor stopper du ikke bare? Kan du ikke se, at det her det er skadeligt? Kan du ikke se, hvad det gør? Kan du ikke bare lade være? Og fortællingen her, den peger jo også i retning af at understrege, at det kan man ikke bare altid. Altså det er jo virkelig, virkelig vanskeligt at træde ud af et misbrug. Så det tror jeg er rigtig vigtigt, at man kan forstå os som pårørende. Du nikker, Martha. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså fordi jeg kan huske, jeg har også været meget inde i psykiaterregi og alle mulige ting. Altså blevet udredt for hvad som helst. Og hvor at det var sådan noget med, så skulle jeg stoppe med at ryge i 3 måneder for så at kunne blive udredt. Men der var jo ikke nogen, der sagde til mig, at jeg ikke måtte tage stoffer imens. Og altså alle de der ting, hvor der hele tiden har været sådan alt muligt. Men det der med, jeg kunne ikke blive udredt, hvis jeg ikke var clean. Men jeg kunne ikke blive clean, hvis jeg ikke blev udredt. Og det er der, hvor der er mange selvmodsigelser, i hvert fald i forhold til det der med at blive ædru, fordi det er så svært. Fordi når du ligesom har, jeg ser lidt et misbrug som værende sådan en blodrus, når du ligesom har fundet ud af, at det her det kan dulme, og det her det kan tage problemerne fra mig for en stund, så er det bare så fuldstændig umuligt at være. Hvordan påvirker det her alkoholmisbrug din hverdag? Jeg tænker, du er 19 år i dag, så du har jo gået i skole, eller været i hvert fald i gang med en eller anden form for uddannelse, forestiller jeg mig. Ja. Jamen altså, jeg har ikke været i gang med uddannelse. Nej. Jeg har min 10. klasse. Men det er også det, jeg mener. Det var også en skole. Ja, det er rigtigt. Og altså, det har påvirket mig på den måde, at jeg blev tilbudt at uddanne mig som sommelier. Og har også hørt om folk, altså fordi jeg har arbejdet på en vinbar, hvor jeg faktisk blev rigtig dygtig til vin, og jeg kan rigtig godt lide at nørde om sådan nogle ting. Men kom så over på en anden arbejdsplads, hvor at jeg så blev tilbudt det her, og hvor jeg var sådan, det vil jeg virkelig gerne, men det kan jeg bare ikke. Jeg kan virkelig ikke lige meget, hvor meget jeg overhovedet kunne fifle med ting, og lige meget hvad, så kan jeg ikke få den her uddannelse. Fordi alt siger det bare imod. Jeg har hørt om folk, der er i AA for eksempel, og sådan nogle ting, som er sommelierer, men det ved jeg bare, jeg ikke kan. Og jeg kan slet ikke som nyclean uddanne mig til det. Det der med, at jeg skulle sidde og have vin i munden. Jeg ved, hvad det starter inde i mit hoved. Fordi det handler ikke om nødvendigvis det der med, at jeg ikke godt ville kunne have vin i munden. Men det handler om, når jeg kommer hjem igen og tænker, altså alle signaler bliver jo startet op i hovedet på en. Så det har i hvert fald påvirket rigtig meget. Det har også gjort, at jeg har sagt op for den arbejdsplads, fordi jeg kan ikke arbejde med vin. Også selvom at 80% af butikken, det er en isbutik. Men de sidste 20%, der skal jeg sælge vin til folk, og det er ligesom at gå ned i en brillebutik, og der står en uden briller og siger, jeg kan bare så godt lide dem her, og det giver jo ikke nogen mening. Vel? Så jeg har i hvert fald haft sagt farvel til det, og har sagt til mig selv, at jeg skal aldrig tilbage til restaurationsbranchen, fordi det har næsten altid med alkohol at gøre, og det kan jeg ikke være med til, det kan jeg ikke stå indenfor i hvert fald. Så det har i hvert fald gjort, at du har måttet give en uddannelse og et job op, som du var glad for. Ja. Men hvad med, da du gik i skolen? Altså inden, fordi nu siger du her, du er nyclean, og ved ligesom, at du er nødt til at sige farvel til det her. Ja. Men hvad med, imens du var i et alkoholmisbrug og gik i skole? Ja, altså man kan sige,
da jeg var i alkoholmisbrug, det kom faktisk ret sent. Det kom jo netop efter jeg var stoppet med at stoffer. Og okay. Stofferne har faktisk fyldt mest, mens jeg har gået i skole. Okay. Lidt uhyggeligt nok, at det var i 9. og 10. klasse. Ja, det er faktisk lidt. Men det var sådan, det var for mig, så jeg tror, der har jeg faktisk været meget afskåret for alle andre. Okay. I den periode. Ja. Jeg har ikke drukket særlig meget, men som sagt, jeg svorede virkelig til, at jeg ville ikke drikke. Så det kom først meget, meget senere. Jeg vil sige, mit alkohol stak faktisk også mest af, da jeg var allermest alene. Fordi jeg flyttede til København efter den sommer hos min kammerat. Og hvor jeg boede hos en mand, som jeg har sagt, jeg har et fuldtidsarbejde, men den restaurant, jeg var i gang med at arbejde på, de gav mig næsten ikke nogen vagter. Men jeg havde sagt, at jeg ville være væk om aftenerne. Og hvad laver man om aftenen, hvis man er misbruger og har en cykel, og ved, hvor man kan købe vin? Du cykler rundt, og du drikker. Fordi der var jeg virkelig bange for det der med, at jeg ville blive smidt ud, fordi at kravet for at bo der, det var, at jeg havde en fuldtidsbeskæftigelse. Så du var bange for simpelthen at være for meget hjemme? Ja, lige præcis. Og det lyder så latterligt, ikke? Ej, det synes jeg bare lyder... Ja. Det kunne jeg faktisk forestille mig, at mange mennesker ville være. Altså, i hvert fald her i byen, det er jo svært at få en lejlighed. Ja, og lige præcis. Hvis der er et krav, som man tænker, det kan jeg da godt efterleve. Jeg har jo alligevel et arbejde, som man så lige pludselig ikke kan leve op til. Så tror jeg, at mange kunne finde på at sidde på en bænk et eller andet sted. Bare for at få lov til at komme op og sove nogle timer efter. Lige præcis. Og det var virkelig den, som jeg kom ind i. Og så var det der med, jeg gik jo til nogle møder. Det kommer vi måske ind på senere. Nogle ender i møder. Hvor jeg også var sådan, jeg burde virkelig sige, at jeg har det svært. Og jeg burde virkelig. Og jeg kan jo ikke, imens jeg sidder til møder, og sådan tage ud og drikke bagefter. Og det gjorde jeg jo adskillige gange. Ikke? Men det var sådan, mit liv så ud der. Indtil jeg så fik et helt tredje job, hvor jeg så i det mindste var væk hele tiden. Men det første lange stykke tid, da jeg boede i København, der var det sådan, det så ud. Jeg cyklede bare rundt, og hvis jeg ikke var hos min veninde og drikke, så var jeg bare ude at drikke. Ikke? Så ja, det var der, hvor min alkohol var værst. Okay. Nila, du markerede os før. Jamen, jeg synes, det bliver så tydeligt, hvor indgribende det er i livet at have det sådan her, og det ligesom sniger sig ind i alle sprækker alkoholen, og hvordan kan man ligesom komme til det, og løgn, der bliver bygget op omkring det, og derfor så kræver det jo også sindssygt meget, at skulle komme ud af det igen. Og det synes jeg er en ret stærk fortælling i virkeligheden, som jo også ligger i det her, Martha, som du fortæller. Det kræver rigtig meget at kunne sige, altså simpelthen vælge fra og sige, men så kan jeg ikke det her. Fordi det er simpelthen for stor en risikofaktor for, at jeg falder tilbage igen. Og jeg tror, der er mange, der jo skal stå i sådan en situation, hvor man virkelig tager nogle ret heftige livsvalg. Og for nogen så er det altså også at vælge venner fra, vælge det sociale fra, starte på en frisk. Det kræver virkelig meget mod. Så jeg synes også, at i hvert fald værd at anerkende, at i denne her fortælling, der er virkelig også meget mod. Det er virkelig nogle store beslutninger og fravalg, der bliver... Ja, du tager her, Martha. Det synes jeg er meget, meget stærkt. Vi skal også høre meget mere om netop det mod og det vendepunkt, som vi også når til lige om lidt. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at spørge dig, hvad sker der egentlig i vores hjerner, når vi bliver afhængige af noget på den måde, som Martha har været af alkohol, men vi kan jo alle sammen blive afhængige af ting i virkeligheden. Ja, man kan blive afhængig af mange ting, og det er jo det, der ligger i afhængigheden. Den onde cirkel i virkeligheden. At man ligesom skal have mere og mere af det, og jeg er jo ikke neuropsykolog, så sådan de helt, altså så kemien, den kan jeg ikke fortælle så meget om. Men der ligger sådan i afhængigheden, at man godt ved, det her det er simpelthen skadeligt for mig, det bør jeg ikke gøre, men jeg kan ikke styre min trang, så bliver jeg ved med at gøre det igen og igen og igen. Og til sidst så er det rigtig svært at komme ud af. Så den der onde spiral, som jeg synes, Martha, du beskriver ret fint i virkeligheden, og også glidebanen i virkeligheden, som hører til rigtig meget afhængighed, at det ligesom noget leder til noget andet. Det kan være stærkere stoffer i virkeligheden. Det er også en stor del af det. Så den onde spiral, og at man har en bevidsthed om, jeg vil så gerne ud af det, men jeg kan ikke komme ud af det. Trængen er simpelthen for stor. Det er en stor del af afhængighed for rigtig mange. Og det er rigtigt, hvad du siger. For nogen kan det være, for nogen er det alkohol, men for nogen er det stoffer, for nogen er det noget helt andet. Der er også nogen, der er afhængige af kosmetiske operationer. Det giver ligesom et kick. Det giver noget, der er meget, meget positivt.
Og så er der også mange, der mærker den der bagside, de negative følelser, de negative tanker. Og så er man jo afhængig af at komme op igen og få det der kick. Og så er den onde spiral ellers bare i gang. Vi skal, som Nila også var inde på før, også tale om noget af det smukke, har jeg næsten lyst til at sige, men i hvert fald meget opløftende og gode ved den her historie, Martha. Og det er jo netop det mod, som Nila også siger, som at du besidder til ligesom at tage nogle ret altså hvad kan man sige, gode og stærke valg i forhold til, at du også vil lægge de her misbrug på hylden. Først stofferne, så kan det godt være, at der lige kom et alkoholmisbrug ind, men det er alligevel også en stor og stærk beslutning. Men selvfølgelig også alkoholen, som du er clean fra nu. Hvad er ligesom vendepunktet for dig? Hvornår husker du, at du indser, at du må gøre et eller andet ved det her? Ja, men altså vendepunktet, det blev, jeg vil sige, det var over en uges tid, det var over sådan et par uger. Men først, så jeg havde noget med en fyr, og så droppede han mig, og så jeg med en masse andre, og så lige pludselig så møder jeg en. Og jeg var sådan, han lytter til mig. Jeg sad, og jeg var ham til morgenfesten, der sad og snakkede om sin syge moster over for ham, og på en eller anden måde, så var han bare sådan lidt rolig, og så tænkte, what the fuck? No. Han var virkelig nice. Men det, der så sker, det er, at jeg giver ham klamydia. For nogle af alle de der mærkelige typer, jeg nåede at være sammen med på de 2 uger, hvor jeg var blevet droppet af en anden. og det fandt han ud af for mig. Og jeg var sådan, fuck. Fordi jeg var ikke i gang med at tage mit liv seriøst, og jeg vidste udmærket godt, jeg havde det, og alle de der ting, hvor jeg blev så skamfuld over, at jeg havde givet en sund og rask mand klamydia. Jeg havde altid svoret, at hvis jeg påvirker nogle andre mennesker end mig selv, så skal jeg virkelig gøre et eller andet. Og jeg har påvirket masser af mennesker, men det var folk, der ligesom var med ind i det, men nu har jeg taget et helt sundt og rask, normalt menneske og bare revet med ind i mine dårlige mønstre. Og han blev selvfølgelig sur på mig, og jeg blev mega ked af det. Og jeg tænkte, hvad fuck gør jeg? Så først, så tænkte jeg kender jo til det der indad. Og der var et kvindemøde om mandagen. Og det skete søndag det her, og så tænkte jeg, det skal jeg hen til. Selvom jeg har det meget, meget svært med kvinder, så er jeg nødt til at gøre det. Jeg er nødt til at gøre noget andet. Fordi, hvordan fuck kan jeg sige undskyld til det her menneske, som jeg rent faktisk holder af? Og det gjorde jeg så. Og så kan jeg huske, så ringer jeg til min far. Og jeg begynder bare at stortude bagefter. Og jeg begynder at sige ham, og i dag der omtaler vi det som klamydia-samtalen, at jeg synes alting, det var så uhåndterligt. Jeg vidste ikke, hvad fanden jeg skulle gøre, og det var simpelthen noget virkelig lort. Og så fik jeg også den der tanke, jamen, det kunne måske godt være en rimelig god idé at stoppe med at drikke, fordi det er det, der får mig til at gøre de her ting. Og det er det, der får mig til både at gå på kompromis med mig selv, men også med andre menneskers sundhed efterhånden, ikke? Fordi jeg vidste godt, jeg havde det. Og jeg vidste godt, at jeg løb risikoen ved at være sammen med ham, men jeg gjorde det alligevel. Og der følte jeg mig sådan helt umenneskelig, at hvordan fanden kan man finde på at gøre sådan noget, ikke? Så det var nok det store vendepunkt for mig, at jeg så skulle afprøve det igen 30 dage efter, om var det nu rigtigt, at jeg ikke kunne tåle alkohol. Det er en ting, men jeg kunne virkelig mærke der, at det var ikke det, jeg skulle mere. Og også det der med, at jeg har altid haft den der med, at alle kan finde ud af at sige undskyld, men det er ikke alle, der kan finde ud af at handle på deres undskyldninger. Og jeg var sådan, hvordan fanden siger man bedst undskyld? Jamen det er jo netop ved at tage de mønstre op, som jeg har gået med de sidste 18 år, i princippet, ikke? Og der fandt jeg så indad, og der har jeg kommet mindst 2 gange om ugen de sidste 1,5 år. Vi skal måske lige sige, at NA, det er anonyme narkomaner. Lige præcis. Så alle i hvert fald ved det. Ja. Og jeg må bare sige, det er jo næsten en, altså det er jo helt vildt, at det er en klamydia, der skal få være hele vendepunktet for dig. Noget, som jo i virkeligheden er så harmløst. Ja. Og som, jeg ved ikke, hvor mange unge mennesker har prøvet at smitte hinanden med på alle mulige måder. Ikke? Lige præcis. Men som gør, at det lige pludselig går op for dig, at du måske har gjort noget, som føles grænseoverskridende. I hvert fald, hvis du har været velvidende om at have klamydia, og alligevel har haft ubeskyttet sex med en anden person. Ikke? Det kan jeg godt forstå, at man lige tænker sådan, det var måske ikke så pænt gjort af mig. Men i virkeligheden, så kan man jo sige, det er jo dejligt, hvis det har fået dig til at tænke over tingene, og at ham her måske, han ligesom reagerede på en måde, der gjorde, at du fik et wake-up call. Ja.
virker det lidt som om. Ja. Men du siger så, at det gjorde, at du kontaktede anonyme narkomaner, NA, og gik der. Og så gik der 30 dage. Ja. Og så skulle du lige teste. Ja, og det tror jeg, det er en meget, meget klassisk historie for alle, der kommer ind sådan et sted. At man lige skal prøve af, var det nu virkelig så slemt? Altså, jeg har mødt så mange, der er kommet ind med ingen dage, og så har de lige fået en måned, og så har de lige prøvet igen, ikke? Men det var for mig, var det bare det der med sådan... Jeg vidste ikke lige, hvad fanden der var galt. Jeg var sådan, der er et eller andet. Og jeg ved ikke, om det var en dårlig dag, eller hvad fanden det var. Og jeg kan huske, at jeg sad på Israels plads, og jeg var bare sådan, please, hvis der er en eller anden Gud, så lige giv mig et eller andet tegn til at lade være med det her. Og jeg gik selvfølgelig ned i Coop 365 og købte en flaske vin, og jeg har aldrig nogensinde fået det så dårligt af en halv flaske vin. Altså, jeg kunne ikke se noget. Jeg sad i Ørstedsparken, og jeg boede 200 meter væk, og jeg kunne næsten ikke... Altså, mit syn var sløret, og min mave, det var sådan i krampe. Og så var jeg sådan, det var nok det tegn, jeg havde brug for. Jeg har ikke gåsehud. Ja, og så gik jeg hjem og lavede yoga, for jeg tænkte, det kan muligt være alkoholen, der har fået mig til at føle sådan her. Og jeg prøvede alt muligt, og så gik jeg ud og kastede op, og så havde det fint. Og jeg prøvede det samme dagen efter, jeg meldte mig syg for arbejde. Efter at jeg havde snakket med en af mine kollegaer, som var sådan en ung fyr, der også lige var i gang med at prøve livet af. Jeg havde sagt, du skal tage dig sammen, og du skal passe på dit liv, og du får ikke noget ud af de der venner og sådan noget. Og så meldte jeg mig syg og gik ned og drak. Og så fik jeg det præcis samme. Og det var på det tidspunkt, der var det min lever, der gjorde ondt. Altså, jeg kunne oprigtigt mærke min lever. Og jeg var sådan, har den virkelig taget så meget skade? Og det er ikke usandsynligt, at den egentlig har det. Men som sagt, så gik jeg ud, kastede op, og så havde det fint igen. Og det var det tegn for det, som jeg betegner som min højere magt, der ligesom sagde, det her, det kan du ikke tåle. Og for mig har det virket, at det var en skræmmeoplevelse, jeg sluttede på. Og de 30 første dage, da du gik i NA, og ligesom var clean for første gang i lang tid, kunne jeg forestille mig. Hvordan havde du det der? Altså, jeg skammede mig meget, kan jeg huske. Så kom skammen måske? Ja, der kom den. Fordi for det første, så havde jeg jo tidligere hen blevet introduceret til NA, og jeg havde lovet min clean time derudaf, fordi jeg troede, som sagt, alkohol ikke galt for mig. Så jeg havde jo gået og sagt min clean time for stoffer og alt det der. Og så i princippet havde jeg næsten 7 måneder clean der for stoffer, men drak så som et hul i jorden ved siden af, ikke? Og der kan jeg huske, der sidder jeg til et møde, der havde jeg omkring 20 dage, og jeg sidder der og indrømmer, at jeg har kun 20 dage, selvom jeg har sagt, at jeg har 7 måneder. Og det var, altså det var første gang, jeg nogensinde har grædt i en samling med flere mennesker end bare mig selv i lang tid, hvor det var i hvert fald pinligt for mig at skulle indrømme, at jeg ikke var perfekt. Og at jeg ikke var sådan en eller anden mirakelhistorie på at blive clean og alle de der ting, men det der med, at jeg var faldet i, det synes jeg var så pinligt. Selvom at når jeg hører folk, der falder i nu, jeg synes, det er så stort, de kommer tilbage og sådan nogle ting. Men jeg kunne slet ikke, altså, jeg synes bare, det er vildt, at folk de indrømmer nu, at de er faldet i, fordi det ville jeg ikke kunne. Altså det der med, at jeg vil hellere redde mit ansigt end min røv. Altså det der med at tabe ansigt, det er jeg bare ikke god til i hvert fald. Men det giver jo også mening, hvis du, som du sagde tidligere, at du ligesom har fået så meget ros for den her clean time, og at du er stoppet med at tage stoffer, og at det ligesom har været noget, der har fyldt for dig, at du ikke har ville skuffe andre mennesker ved så at sige, at du har haft et andet misbrug ved siden af. Ikke? Det synes jeg giver al mening i verden, at det er det narrativ, du har bygget op, og du ikke har ville skuffe hverken omverdenen eller dig selv med det andet. Så det må også have været en lettelse på en eller anden måde at få det ud, kunne jeg forestille mig. Kæmpe. Virkelig. Men efter du så er faldet i, som du kalder det, og opdager, at det her, det har du ikke lyst til længere, så har du simpelthen ikke drukket siden? Overhovedet ikke. Det var den 11. april 2023. Så, det er jo længe siden allerede. Jamen, det er et år og nogle 3-4 måneder, tror jeg. Så det er længe siden nu. Og det, jeg sådan set gjorde, det var, at jeg tog på ferie i en uge hos min far. Og på det tidspunkt, jeg var begyndt at få psoriasis, og min krop var virkelig begyndt at sige fra. Jeg tager en uge på ferie hos min far, og så bliver vi enige om, at når jeg kommer tilbage til København, så siger jeg mit job op, så siger jeg min lejlighed op, og så tager jeg hjem. Sådan helt basalt, så vil jeg bare gerne hjem. Ikke?
Og på det tidspunkt havde jeg ikke boet hos min far, siden jeg var 7 år gammel. Så det var en kæmpe omvæltning for mig at skulle hjem i mit barndomshjem, hvor at min, livsløgn slet ikke passede ind. Og hvor vi lidt har kaldt det sådan genopdragelsesrejse på den måde, at jeg skulle lidt lære at være barn igen, fordi det havde jeg ikke fået særlig meget tid til, da jeg ikke boede hos ham. Så jeg skulle ligesom hjem og have alle de der følelser sådan genstartet i, jamen hvem er jeg, hvad kan jeg, hvad er mine værdier og alt det der, fordi alt det var jo blevet til fuldstændig tåge inde i mig. Jeg vidste jo ikke, hvem fanden jeg var, hvad jeg kunne lide. Altså nogle dage så kunne jeg ikke lide kartoffelmos, og nogle dage så elskede jeg det bare, ikke? Altså, så det var, og der bor jeg stadig. Og jeg ved ikke, hvornår jeg kommer ud derfra i gåsøjne, ikke? Men det var det, jeg gjorde, og så har jeg holdt min clean time siden da. Og kommer til møder i København 2 gange om ugen. Selvom der er nogen, der anbefaler at gøre det meget mere, så er det, hvad der er realistisk for mig, ikke? Men, så det er, apropos mod, det er det der med rent faktisk bare at fjerne sig selv fra alle de dårlige ting. Det virker. Det virker virkelig. Og min psoriasis faldt også fra 2 uger efter, jeg var flyttet hjem. Og at jeg så både har fået, altså jeg har fået 3 forskellige hudsygdomme i min clean time, altså, og hvad det er, om det er min krop, der ligesom prøver at regenerere sig selv hormonelt, eller hvad det er, så er det i hvert fald, der er i hvert fald mange, der snakker om, at når de bliver clean, det der, hvor de begynder at få alle mulige mærkelige sygdomme. Ja, Nilla, du nikker der. Er det noget, du også har hørt om, eller? Det ved jeg faktisk ikke. Men altså, hvis der er nogen, der fortalte mig, at kroppen ligesom skal rense sig selv ud, så vil jeg tænke, det gav god mening, men jeg ved det ikke. Men altså, man kan jo sige, det understreger jo bare, at det kræver noget ryggrad at holde fast, når man så begynder at opleve alle de her negative sider, er også at været clean, ikke? Og have sagt nej til det. Så ja. Martha, hvad synes du om den kultur, du så ligesom er kommet ud til nu, når du kan se den med ædru briller, har jeg lyst til at sige, eller i hvert fald altså med dig nu, der ikke har drukket i over 1 år, hvilket man ikke kan sige om mange 19-årige, kunne jeg forestille mig. Hvad tænker du om måden, vi ligesom drikker alkohol på? Ja, altså, jeg synes, den er meget sjov. Og faktisk så synes jeg, altså jeg kan faktisk rigtig godt lide at gå i byen. Jeg synes, det er mega sjovt, og jeg synes, det er vildt sjovt at være til fester og koncerter og alt det der ting. Men jeg ved også bare, at når jeg gør det, så er der noget inde i mig selv, jeg går på kompromis med. Jeg snakkede faktisk med en veninde, som hun går i kirke og er relativt troende, hvor hun siger, at hun kommer længere væk fra Gud, når hun går i byen. Og ikke for at blande Gud ind i så mange ting, men jeg kan rigtig godt lide hendes måde at se det på. Det der med, at du trækker dig selv væk fra dine egne værdier. Det er i hvert fald sådan, jeg har det. Det der med, at det, jeg går op i til dagligt, det gør jeg ikke, når jeg er til fest. Men det er ikke ensbetydende med, at jeg ikke sagtens skal finde en balance i så at tage til fester. Men det der med, at det ikke skal overtage mit liv. Og det kan jeg i hvert fald mærke for rigtig, rigtig mange, at jamen, hvis de ikke bliver inviteret til en fest, så går deres verden jo nærmest ned. Og ensomhedsfølelsen, der er så stærk, og alle de der ting, jeg synes i hvert fald, det er meget, meget voldsomt. Altså jeg synes, fordi nu ved jeg, hvordan jeg selv har været. Jeg har også hørt, hvordan andre har set mig og sådan nogle ting. Men jeg har faktisk aldrig været den store fester på den måde. Men når jeg ligesom kan se det udefra, så synes jeg virkelig, det er en voldsom alkoholkultur. Altså nu har jeg heller aldrig gået i gymnasiet, så jeg kan ikke udtale mig om det. Men for de venner, hvordan jeg kan se gå i gymnasiet, eller i hvert fald har gjort, og studenterugerne og studentertiden, og bare gymnasiefester, og alle de der ting. Altså det er virkelig, virkelig et højt tempo, man skal holde med på, og det er virkelig, virkelig hårdt, både for kroppen og psykisk, og alle de der ting. Så jeg synes faktisk, det er en fuldstændig vanvittig alkoholkultur. Har du oplevet, hvis du har skulle tage til en koncert, eller hvis du er blevet inviteret til en fest, og du så har valgt at tage dig hen, at folk har kigget skævt til dig, fordi du ikke drikker? Altså, man kan sige, de fleste steder, hvor jeg har været med til fester, der har folk jo set mig være fuldstændig væk på stoffer.
Så mange af dem har været glade for, at jeg faktisk er ædru. Altså, jeg var nok lidt den type, man skulle undskylde for, når jeg var gået. Og sådan, nej, det skal jeg altså ikke tage af, hun er, eller et eller andet, ikke? Ja. Men når jeg har været et sted, hvor jeg ikke har kendt folk før, så har jeg altså fået mange spørgsmål. Og specielt i starten, der var det sådan lidt svært at svare på. Men for det første har jeg fundet ud af nu, jeg skylder ikke nogen som helst svar. Der er ikke nogen som helst forklaring på, hvorfor jeg ikke drikker alkohol. Det kan være, at jeg ikke gider. Det kan være, at jeg er træt. Det kan være, at jeg skal køre hjem. Det er alle mulige. Så for det første, så ved jeg, at jeg skal ikke give en forklaring. Men for det andet, så er det også fordi, at jeg ligesom har accepteret så meget over for mig selv. Hvis jeg drikker igen, så ender jeg med at slå mig selv ihjel på det. Og det lyder måske lidt voldsomt, men jeg ved bare, at der er sådan en saying, at du starter, hvor du stopper. Jeg kommer ikke tilbage til der, hvor det var sjovt til at starte med, og så er det lidt grineren. Jeg ender med at sidde derhjemme igen, og bare drikke og drikke og drikke. Det der, jeg ved, jeg ender igen. Og fordi jeg ligesom har accepteret den del over for mig selv, så har det været meget, meget nemmere ligesom at snakke med andre mennesker om, når jeg ligesom har snakket med dem om det. Så har jeg sagt, at jeg kan ikke tåle det. Altså, nu er jeg et meget, meget udadreagerende, sådan udadvendt menneske. Jeg snakker meget med på rigtig mange forskellige ting. Og så siger jeg, hvis jeg kan opføre mig sådan her ædru, så vil du i hvert fald ikke se mig fuld. Og hvor det kan folk grine lidt af og sådan nogle ting, ikke? Men ja, altså personligt set har jeg faktisk haft rigtig gode sådan, oplevelser med det. Okay. Men jeg ved, at der er rigtig mange, der ikke kan tage det. Fordi at der for i hvert fald for mit eget vedkommende, hvis jeg mødte nogen, da jeg var aktiv, der ikke drak alkohol, så kan jeg love dig for, at jeg nok skulle fortælle dem, hvor forkert det var. Fordi at de jo afspejlede det, jeg ikke selv kunne. Så jeg ved, at der er meget modstand for rigtig mange mennesker. Jeg tror bare, jeg har været meget, meget heldig, at jeg er kommet ind i nogle, fællesskaber og sådan nogle ting efter det, og har mødt nogle rigtig, rigtig gode mennesker, der ligesom har vist, eller ikke vist, men som har haft respekt for, at jeg ikke drak. Fordi altså for det første, så er der ikke særlig mange, der egentlig tænker over, om det er en cola eller en øl, du sidder med. Men når de så spørger, så det der med, jamen, jeg har det lige så godt, eller jamen, jeg overgår ikke, eller et eller andet. Ikke? Det der med, altså, jeg tror ikke, nogle gange har jeg forklaret det hele, men det er også en lang historie at fortælle folk, ikke? Så, jo. Ja. Det er en lang og sårbar historie, at skulle sidde og hive op på en bar, eller hvad ved jeg, præcis, en gang om ugen, eller hver gang man møder nogle nye mennesker, ikke? Jo, netop. Der er det i hvert fald en vigtig tommelfingerregel at tænke det der med, at man ikke rigtig skylder nogen et svar. Lige præcis. Kun hvis man selv føler, det er noget, man har lyst til i hvert fald. Nila, du markerede før. Jamen, det er jo i forhold til den her kultur, alkoholkultur, der er meget hersker blandt unge og blandt danskere generelt, og det ved man jo, at der er. Vi er jo eksperter i at drikke, det kan man jo se sådan, når man laver de her undersøgelser i Europa, der slår vi jo virkelig nogle rekorder, vi jo ikke på den måde kan være så stolte af. Og jeg tror også, at rigtig mange, der kommer her som udvekslingsstuderende eller lignende, bliver utrolig chokeret over netop lige præcis den der danske alkoholkultur, og hvor tidligt man starter. Det var også noget, vi snakkede om tidligere i samtalen, at det kan være helt ud til 13-14 års alderen, hvor der ligesom bliver lagt op til, at man skal drikke. Så det er jo virkelig noget, der er meget dansk i virkeligheden. Men jeg kan også se en modkultur. Jeg synes, der begynder at være ret stor fokus på, at man kan gøre alt muligt andet. Og jeg synes ikke kun, at det er kulturen, der begynder at ændre sig. Og jeg kan se rigtig mange unge, der faktisk siger, at det her, det behøver ikke at være en del af. Man kan gøre det på så mange andre måder. Jeg synes også, at restaurationsbranchen, produkterne følger med. Man kan få rigtig meget i dag, som man kan drikke i stedet for. Der er alkoholfrit, og der smager rigtig godt. Så det er en rigtig positiv modbølge, synes jeg, der begynder at komme, som den her historie jo egentlig bare understreger. Jeg synes, det var så fint, og det sagde du også lige, Ida Sofia, at det kan være fint at huske, at man skylder jo ikke nogen noget. Man kan egentlig bare, man behøver slet ikke at sige noget andet end, at jamen, jeg drikker ikke alkohol, jeg skal bede om noget andet. Så jeg synes, det er en rigtig vigtig modkultur og en modbølge, der kommer nu. Og der synes jeg også, at det er vigtigt lige at tilføje, at netop hvis man får det svar fra nogen, hvis man alligevel får nosset sig sammen til at sidde og spørge, hvorfor folk ikke vil drikke alkohol, eller der er nogen, der siger, det har jeg ikke lyst til, eller jeg skal bare have en cola, eller at så skal man også huske at acceptere det svar, eller være med at grave mere ind i det. Ikke? Det synes jeg er vigtigt lige at sætte en streg under i det her afsnit også. At hvis der er nogen, der siger det til dig, så er det nok, fordi de ikke har lyst til at uddybe nærmere over for dig, og så handler det meget om at acceptere det svar også, ikke?
Martha, inden vi slutter helt af, så kan jeg godt tænke mig at høre dig, hvad dine tanker er omkring, sådan, hvad har det her misbrug egentlig betydet for det liv, du lever i dag? Jamen, altså det har betydet, at jeg har fået en fuldstændig vanvittig indsigt i mig selv. Altså det er der ikke nogen tvivl om. Og jeg arbejder stadig virkelig. Altså, og det er dagligt, og altså, der er virkelig, virkelig meget at rydde op i. Men jeg har virkelig sådan... Ja, det er egentlig et meget godt spørgsmål. Fordi jeg vil på ingen måde være det foruden. Fordi jeg kan huske, at min far han sagde til mig, at han er virkelig ked af, at jeg skulle være igennem alt det, som jeg trods alt har været igennem. Hvor jeg også sagde til ham, jamen, nogle mennesker har bare brug for at være igennem det, før at de ligesom kan få det godt. Om hvor ondt det engang kan lyde, så tror jeg virkelig, at der er nogen, der har brug for at skrabe bunden, før de ved, at de skal lade være. Altså det der med, du har først ramt bunden, når du stopper med at grave, ikke? Og det tror jeg virkelig, desværre, der er nogle mennesker, der er nødt til, før at de kan komme videre. Altså jeg er virkelig, virkelig heldig, at jeg har nogle virkelig gode mennesker omkring mig. Jeg er virkelig, virkelig heldig, at jeg har muligheden for at flytte hjem til min far og alle de her ting. Fordi det er der virkelig ikke mange. Altså det er ikke alle, der har den mulighed. Så altså, men det har virkelig lært mig meget. Og det har også virkelig lært mig, at jeg behøver ikke gå på kompromis med særlig meget. Altså jeg må rent faktisk godt lytte til, hvad jeg gerne selv vil. Og jeg må også... Ja, altså der er ting, jeg gerne må. Og altså... Jeg har jo lært vanvittigt meget bare igennem det 12-trinsprogram indad der, ikke? Og skriver trinene og går i dybden med, hvem jeg er og hvad jeg gerne vil. Fordi det har jeg aldrig vidst før. Og jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvad mit liv kan byde på. Altså nu er jeg hverken i gang med uddannelse eller noget som helst. Og jeg glæder mig til, at en eller anden dag finder det, jeg gerne vil. Fordi så ved jeg, at jeg har min byggesten på plads. Jeg ved, at jeg har mit fundament i orden. Det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for, at jeg har fået. Om man så får sit fundament igennem misbrug, eller nogle skidegode forældre, eller hvad det er, man får sit fundament igennem, så er det bare så vigtigt, at det står stærkt, så man kan bygge meget bedre oven på det. Og det er jeg så heldig, at jeg har. Man kan i hvert fald godt fornemme, at du har lært dig selv godt at kende, altså på den måde, du sådan reflekterer i bare den samtale, vi har haft her, synes jeg. Nila, hvad tænker du? Jeg tænker, at det er et meget smukt budskab, misbrug eller ej, som rigtig mange unge kan tage til sig, og jeg håber vil tage til sig, fordi at når man er i slutningen af teenageårene, så er man jo meget optaget af, eller rigtig mange er meget optaget af at følge med, og være en del af flokken, og hvad gør de andre, og jamen, meget sådan udadvendt fokus i virkeligheden, og prøve sådan at finde ud af, hvordan kan jeg leve op til det, hvordan kan jeg leve op til alle de her krav, der er til mig. Så jeg synes, at det er meget modent standpunkt, at gerne vil være nysgerrig på sig selv, gå op på opdagelse i sig selv og finde ud af, hvad ens værdier er, og hvad man egentlig står for. Så det håber jeg, at man, hvis man lytter med, vil tage med sig, lige meget hvor man så er på aldersspektret i virkeligheden. Sådan at finde ud af, hvad ens værdier er. Det bliver aldrig upopulært. Nej, det gør det ikke overhovedet. Og det er jo det dejligste udgangspunkt i hvert fald for at prøve at få en god hverdag op at køre. Vi skal slutte af, men nu var du lidt inde på det før, Martha, det her med sådan, at lige nu var du her, og hvad vil du egentlig måske? Eller sådan, der står egentlig her på mine papirer, sådan, hvad tror du, din fremtid byder på? Men jeg ved ikke, om det er for sådan et stort spørgsmål at stille dig her til sidst. Ja, det er i hvert fald et meget, meget åbent spørgsmål. Mm-hmm. Og jeg tror, det ligger mellem tømrer og jurist. Mm-hmm. Altså, jeg ved det virkelig ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Og jeg kunne også godt tænke mig at være radiovært, og jeg kunne også godt tænke mig at være gartner, og jeg kan egentlig også godt lide at lave biler. Og, altså, jeg har virkelig, virkelig mange åbne grene med alt muligt. Altså, der er virkelig ikke noget, der ligesom sådan spænder ben for mig. Jeg har også fundet ud af, at jeg har sådan en rimelig høj IQ og lidt forskelligt, så der er egentlig ikke rigtig noget, jeg ikke kan. Det eneste, jeg har fundet ud af, at jeg ikke kan, det er, at jeg kan ikke komme i militæret, fordi jeg har nogle diagnoser lidt forskelligt. Men det er så nok også det eneste egentlig. Og for så vidt, det kan jeg ikke være andet end taknemmelig for. Fordi det er der som sagt virkelig ikke særlig mange, eller jo, det er der masser, der har, men jeg er sindssygt taknemmelig for, at det er den største udfordring, jeg har. Og jeg er lige blevet omudredt og har fundet ud af, at nogle af de diagnoser havde jeg ikke. Og sådan noget. Så der er ting, jeg virkelig begyndt at komme på plads.
Men som sagt, jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvad det er, jeg skal. Fordi jeg ved det ikke overhovedet. Det er i hvert fald, det gør mig sgu glad at høre, at du med så stort et smil på læben kan fortælle om alle de ting, du har lyst til måske at kaste dig ud i, og at det ikke er noget, der forskrækker dig, men derimod lyder som om, at det er noget, der gør dig glad og giver dig blod på tanden, og giver dig lyst til sådan at kaste dig ud og afprøve forskellige ting. Det er jo lige sådan, det skal være. Vi skal som altid slutte af på et eventuelt godt råd til nogen, der måtte lytte med. Vi var jo lidt inde på det her i starten. Martha, hvorfor du havde skrevet til os, og hvad du håbede, man ligesom kunne tage med. Men skulle der sidde nogen og være i en situation, som du måske har været i, eller være i tvivl om, de måske er det, så kunne jeg godt tænke mig at høre, om der er noget, du vil sige. Ja, altså jeg tror, netop det der med tvivl. Hvis du er i tvivl, så er du ikke i tvivl. Altså fordi, hvis du har den der med, er det for meget, så er det nok for meget. Fordi at du stiller ikke dig selv spørgsmålet, hvis du selv synes, du er et sted, hvor det er rart. Jeg vil aldrig nogensinde, altså for eksempel, jeg havde en episode, hvor jeg var ved at besvime i bussen, hvor jeg var nødt til at ringe til min far og spørge, må jeg godt ringe til en ambulance? Hvor han siger, hvis du tænker tanken, så skal du ringe til en ambulance. Og det er lidt også den, jeg gerne vil give i forhold til det, fordi ikke at jeg mener, at alle skal stemple sig selv som værende misbrugere, hvis de ikke synes, de er. Men jeg ved, at der er sindssygt meget hjælp at få. Specielt i Danmark. Vi har alle mulige former for behandlinger, og både døgn- og dagbehandling. Og, altså, der er virkelig mange, jeg møder, som har været i behandling, og der er også rigtig mange, jeg møder, som kommer direkte fra gaden ind til møder. Og hvis man har et eller andet ønske om at stoppe, så kan man altid komme ind til et møde. Om det hedder AA, NA, CA, MA, det er lige meget. Hvis man føler, at det er det, man skal, så skal man bare gå derind. Og du behøver ikke vide noget som helst om nogen som helst. Man kan gå ind og google det. Men hvis man stiller sig selv spørgsmål, så skylder man egentlig også sig selv lidt et svar. Fordi jeg synes ikke, der er nogen, der skal gå med fortvivlelsen om de har så dårligt et liv. Eller ikke nødvendigvis dårligt et liv, men at de har det så svært med de ting. Og ellers så snak med nogen. Forældre, en moster, en kammerat eller whatever. Fordi der er virkelig hjælp at få, eller kommune. Altså, der er virkelig, virkelig mange muligheder. Og det vigtigste, jeg faktisk gerne vil sige, det er, at man behøver ikke have siddet 13 år i fængsel for at have været misbruger. Og du behøver ikke have været på nålen, og du behøver ikke at have rendt i Istegade, eller noget som helst. Fordi jeg havde nemlig den tanke i rigtig lang tid om, men jeg har kun... Og hvis nu jeg så gik ud på gaden, og så tog 8 år mere, var jeg så rigtig misbruger. Og det handlede i virkeligheden bare om, at jeg ikke følte mig berettiget til bedring. Og det er nok den, jeg sådan gerne vil afslutte den på, fordi alle er fucking berettiget til at få det bedre. Og det altså uden nogen som helst sammenligning. Fordi det ved jeg, der er rigtig mange, der slås med om. Jeg har mødt folk, der siger, jeg vil gerne jeg vil godt få det bedre, når jeg har været et eller andet. Men det er også bare der, hvor folk de lige pludselig er 60 år gamle og kan ikke blive clean. Så det er nok det punktum, jeg vil sætte. Ja. Det er et godt punktum, Martha. Nila, vil du opfølgningsvis lige sige noget her til sidst? Jamen, jeg tænker, at noget af det, man kan tage med sig, hvis man har lyttet til det her afsnit, om man så har været misbruger eller ej, eller kan sætte sig sådan identificere sig med fortællingen, så er der i hvert fald noget, der er ret vigtigt, jeg tænker, alle kan bruge, og det er, at det også er en fortælling om rigtig meget mod. Og jeg synes, at det at være nysgerrig på sig selv, og ture og finde ud af, hvem man selv er, det tænker jeg, rigtig mange i teenageårene kunne have brug for at blive inspireret af. Og jeg tænker også, at det er rigtig vigtigt at gå til livet med sådan en tilgang om, at det er helt okay, at der er rigtig mange veje, der er åbne, og jeg aner ikke, hvilken en jeg skal ned af, men altså, der er alle mulige muligheder. Og i dag er der rigtig mange, der synes, at det er et kæmpe pres, at man ikke ved, hvad man skal. Så jeg synes, at den tilgang, som Martha, det har du jo ikke sagt, men den fornemmer jeg sådan lidt, at der er det er sådan en positiv tilgang, til at verden ligesom står åben for en. Det tænker jeg også rigtig mange kan lade sig inspirere af. Ja, det synes jeg faktisk også er en god måde ligesom at slutte af på igen. Det der med sådan, at man ikke behøver måske at være så fortvivlet over at have mange ting, man har lyst til, men at man også kan se det som, at man i virkeligheden bare
er glad og har lyst og har appetit på livet, hvis man kan sige det på den måde. Martha, om ikke andet, så tusind tak, fordi du har lyst til at komme og fortælle din historie. Det var så lidt. Og som altid også tak til dig, Nina Maria Riis. Selv tak.